Ja. Konteksten for reklamen. Coca-Cola reklamerer for deres nye light sodavand, Coca-Cola Zero. På dette tidspunkt var light sodavand eller Diet Coke betragtet som noget, der var beregnet til kvinder, da det blev forbundet med skønhedsidealer og forfængelighed, som er ting, mænd ikke var interesseret i at blive associeret med. Det har formentlig meget at gøre med Coca-Colas måde at markedsføre deres Cola Light på, og det vil vi se nærmere på i en anden reklame i den her video. Så der var altså brug for en ny måde at markedsføre deres nye variant på, så mændene kunne være interesseret i at købe produktet. Og det gav ret god mening, at Cola ønskede, at mændene også kunne købe det, for kvinder udgør kun halvdelen af de potentielle købere. Og man bruger derfor James Bond i forbindelse med lanceringen af Coca-Cola Zero allerede i 2006, som er samtidig med den første James Bond-film af de nye. Så man har altså skabt et samarbejde, der er fortsat indtil den her reklame, som kom ud i 2012 og kom ud samtidig med Skyfall. Og altså stemningen for alle reklamerne har været den samme, og de har alle sammen haft samme titel. Og titlen var Unlock the 007 in You. Det var faktisk. Okay. Konteksten for denne reklame af Cola Light er at vise, at Coca-Cola er bevidste om, at Coca-Cola Light hovedsageligt købes af kvinder, og det er sådan, det image kører de ligesom på, at Cola Light er til kvinder. Reklamen her er en tv-reklame lavet af Coca-Cola, og det de prøver at sælge, det er Coca-Cola Light. Og det der sker i reklamens handling er, at der er 3 piger, de er ude og shoppe. Og i starten så drikker hun lige en cola, og så er de klar til at shoppe. Og så skal de ud og finde en taske, hvor i at colaen kan være. Da de så ikke kan finde en mindre taske, så vælger de at klippe tasken mindre. Og så Coca-Cola Lighten kan være i den. Det første vi ser i reklamen, det er en Cola Light, der kommer ud af en automat, og der er ligesom ret meget fokus på colaen. Og så derefter er der et halvtotalt billede af de her 3 forfængelige piger, der ligesom tager colaen op. I den anden reklame handler det om en mand, der lige har købt en cola, og så ser han en gruppe mænd, der sidder sammen med en dame, der ser lidt utilfreds ud, og så smiler han til hende, og så har han en tår af sin cola, og så samler han mod, og så går han hen til hende. Og ja, så flytter de lidt, og så bliver han rigtig sur, kæresten. Og så går der sådan en typisk James Bond-jagt i gang, og det ender med, ja, det vil jeg så ikke sige, mens han spiller. Det er ikke så smart. Ja, så løber han efter hende, og han laver nogle lidt action-agtige bevægelser, og så sker der det, at det ligner bare noget fra en James Bond-film. Og lige om lidt, nu, så møder han hende, og så springer de ud på broen sammen. Ja, meget. Og så sidder de til sidst på en båd og deler en cola. Det er perfekt. Man kan sige, at den jagt, der foregår i den her reklame, ikke minder helt om en jagt, som den vil være i en James Bond-film, men det er mere en parodi på James Bond-filmene. For hovedpersonen, han er ikke helt så elegant, som James Bond er, og han får væltet et par unødvendige ting på vejen, som her, da han løber ud af døren, der vælter han den her mand, og han er ved at blive kørt ned, da han løber over vejen her, og hans køretøj er ikke en Aston Martin, men her, det er ikke en Aston Martin, men en knallert, som han så følger efter skurkens røde bil på. Men så man kan sige, at reklamen bruger ret meget humor til at gøre den god, fordi i modsætning til James Bond, som tit handler om damer og Englands sikkerhed, så handler den her reklame om en mand og en cola, og det skal ikke tages så seriøst. Så reklamen spiller meget på, at det skal være sjovt. Og der er uoverensstemmelser.
Der er uoverensstemmelse mellem altså sådan, det dramatiske og så, hvad der egentlig sker i handlingen. Det vil sige, der er uoverensstemmelse med, altså, hvor actionfyldt den her reklame er i forhold til, hvad det er, der egentlig sker. Det er sådan lidt en overreaktion, kan man sige. Det er også lidt sjovt at bemærke, at hovedpersonen og kæresten til pigen begge har en gul trøje på, og så en mørk jakke henover. Så man kan sige, at hun går lidt efter den samme type, men den eneste forskel, der er på de to, er så, hvad de drikker. Han sidder og drikker sådan en gul sodavand, mens vores hovedperson drikker cola. Så det er måske derfor, at hun vælger ham. Og det vil vi jo så godt forstå, når det er en cola-reklame. Brugsværdien for den her reklame er, at Coca-Cola forsøger at skabe et image omkring deres Zero. Modtageren kender miljøet fra James Bond-filmene og identificerer sig i nogen grad med det, eftersom de kender dem, og de ved, hvad det er, han står for. Og det vil de fleste mænd gerne sættes i forbindelse med og sammenlignes med. Og med sloganet Unlock the 007 in you, tænker man lidt, at hvis det er så simpelt, så skal det da prøves. Det er jo en underholdende reklame, der samtidig med at reklamere for colaen, også reklamerer for filmen. Så er man fan af James Bond-filmene, så skal man have en Cola Zero til, for at være en del af 007-fællesskabet, som Coca-Cola lidt får etableret gennem den her reklame, ved at sætte helten i forbindelse med en drikkevare, og skurken med en anden. Altså han drak gul sodavand, og vores helt drikker Coca-Cola Zero. Så ved man godt, at heltedrikken det er Cola Zero. Reklamen er også klart narrativt og fortæller en tydelig historie med meget klare referencer til en film, man kender, hvor mange scener og historier er fortalt på præcis samme måde og med den samme teknik. Historien vil ikke udspille sig, hvis hovedpersonen ikke havde taget en tår af sin cola, så man kan sige, at det er det, der giver ham styrke til at tør, altså engagere sig til at snakke med damen. Man kan også sige, at selvom der er blevet lagt rigtig meget vægt på at fortælle en historie, der minder meget om James Bond, er man stadig ikke i tvivl om, hvad det er en reklame for. Der er mange cola-logoer i baggrunden også. Og altså, ja, det handler om, at han drikker en cola, og så får han mod til at snakke med en dame. Jeg ved det godt. Og til sidst på færgen, der deler de også en cola, så her er der igen logoet, så man ved godt, at det er en Coca-Cola-reklame hele vejen igennem. Den her reklame, den er helt klart kvalitetsstemmende for et mærkevare, som selvfølgelig er Coca-Cola. Fordi de fleste foretrækker Coca-Cola frem for en billigere efterligning. Coca-Cola er derfor også image-skabende, fordi at, især når det gælder Coca-Cola Light, så er det samme tema, der går igen i flere reklamer. Også de her dukkeskuespillere, de er også med i flere reklamer om Cola Lighten. Og så på den måde, så når vi ser de her skuespillere eller det her tema, så associerer vi det med Coca-Cola Light-mærket. Reklamen har sekundær brugsværdi, fordi den sælger drømmen om den ideelle kvinde, som er sådan ung og drikker Coca-Cola Light, og hun er lækker, og hun shopper i dyre butikker. Og som vi kan se, så prøver det ligesom øverst her, ligesom at efterligne Louis Vuittons logo, uden at bruge det. Altså det rigtige, det ligner det bare det her. Og Louis Vuitton er jo en rigtig dyr mærkevarebutik. Farverne i videoen er meget farverige, og det er sådan pangfarver, og der er sådan vildt meget glitter i baggrunden, og det er sådan glimter i øjnene. Ja, og farverne er meget klare. Også pigernes tøj, det er også nogle pangfarver, og okay, nogle af dem har nogle mange pangfarver på. Og det fanger ligesom ens opmærksomhed og medvirker til hele det her sådan feminine image, de kører. Er det bare det, jeg skal sige? Nej, jeg mangler det med colaen. Kan du ikke bare sige det? Jo, det kan jeg godt. Det er colaen der, og det der med, at hun siger det der, you should like love. Ja, det skal jeg nok sige. Det er det bedste pointe. Ej, sådan dumt, jeg er ikke at hun siger. Det er klart, at reklamens lyd og billede skal læne sig tæt op af en action-spillefilm, og det er selvfølgelig James Bond, for at der derved bliver lettere, at det bliver lettere for modtageren at forstå den reference, der er til James Bond.
Så teknikken og klipningen, det her med de hurtige og dramatiske klip og store skift i sådan perspektiv, det skal være det samme, som det vil være i en James Bond-film og ja, i en anden actionfilm. For det skaber ligesom, altså det gør det ligesom lettere for seeren at forstå, at det her er en James Bond-parodi. Ligesom med reklamen for Jack and Jones, den der hedder Made from Cool, tager denne reklame også udgangspunkt i at skabe en stemning, som publikum allerede kender til på forhånd. Altså den her reklame gør på samme måde som den, ved at den låner ethos fra James Bond, hvor at Jack and Jones lånte ethos fra Christopher Walken. James Bond han forbindes med noget, der er cool, og det mandlige og overskudsagtige. Og derfor gør drikken det samme, og det er præcis de værdier, som Cola ønsker, at deres nye lightdrik skal have, og fordi at det er den måde, de kommer til at tillokke et mandligt publikum. Og som et andet middel til at skabe lysten til seeren til at købe produktet, er at gøre dem lækre sultne, og de bruger altså lyd til at skabe den effekt. Og det kan man se, eller høre, her efter den her scene, hvor de åbner en cola. Det er sådan lyden af, hvordan en cola åbner, og så bliver man helt, så får man lyst til cola, når man hører det. Den her reklame går altså efter at sælge den stemning og de følelser, som det giver at drikke en cola. Det er derfor den sekundære brugsværdi, der bliver lagt vægt på. Cola er selvfølgelig også et kendt brand, så oplysning om pris og tilgængelighed er ret unødvendig. Coca-Cola, det er noget, man skal vælge for at blive en del af et fællesskab, samtidig med, at man vælger det samme som James Bond, hvilket ofte er det rigtige valg. Så man vælger i høj grad Coca-Cola frem for en anden variant, for den følelse, det følger med. Det fællesskab, der bliver skabt ved at drikke Coca-Cola, er, at det er den drik, som ligesom har fået lov til at reklamere for James Bond, og det er den, som James Bond ligesom har sat deres kvalitetstegn på, og derfor så er det den, man vil drikke, hvis man skal ind og se filmen, og derfor er det også en måde at vise, at man er fan af James Bond på, kan man sige. Det vi snakkede om i reklame 2, som er den Cola Light-reklamen, er, at den lægger meget vægt på, at Coca-Cola er en mærkevare, og altså det er derfor man skal købe den, fordi den kan noget andet end alle andre colaer. De fleste foretrækker en Coca-Cola frem for en efterligning, fordi at det er et mærke, man kender, og det virker som det originale. Og derfor får Cola altså skabt et image, som om at de er noget andet end bare en sodavand, som også den anden reklame James Bond gør. Altså det er ikke bare en sodavand, det er også en følelse, de sælger. Og når det gælder Coca-Cola Lighten, er det samme tema, der kører igennem for hver reklame. Altså de her dukker, kvindelige dukker, der kommer ud for nogle oplevelser, hvor de er powerwomen, kan man sige. Og på den måde så kan man associere ting fra reklamen med Coca-Cola Light-mærket. Og altså også til sit virkelige liv. Fordi at det er noget, de fleste kvinder kender. Til sidst vil vi snakke om Coca-Colas lidt elegante måde at sige, at man skal begynde at drikke light cola på. Fordi at efter hun har lavet tasken om, så siger hun det her til ekspedienten. You should lighten up. Og det kan jo så forstås på to måder, at han burde tage lettere på tingene, eller at man burde begynde at drikke Coca-Cola Light. Fordi hvis man kigger på hendes placering, så kigger hun altså mod kameraet eller seeren, og så derfor er det jo sådan en hentydning til seeren, at man skal begynde at drikke Coca-Cola Light, altså lighten up. Selvom reklamerne er meget forskellige og har to forskellige målgrupper, er det, der giver dem en fællesnævner, det at begge gange er det en cola, der giver hovedpersonerne mod, som her. Okay girls, let's do this. Og som her. Ja, så det var det. Hej. Videoen er lavet af Amalie og Emma fra 3C.